gammel hedder det? Herman B. Johnson. Det er rigtig fint. Og jeg hedder Benny. Og så er jeg drømmet. Og jeg er med i noget, der hedder Benny Carlson in the band. Benny Carlson. Okay, nu skal vi snakke om jeres bror. Undskyld, men Jeg har ikke brugt det mig. Herman. Spændende. Ja. Har du nogensinde tænkt på at overveje at få plukket de her skovstreger? Nej. Og fordi fanden ud af at Jeg er lidt sikker på det. det er rigtig prægtigt. Det Det er en fuldstændig. altså ret seksuelt. Altså så sommer du Herbert. Herman han kan ikke træde. Herbert han havde på redde på det. Herman og Herbert. Det er mor grænt. Du er grim. Og Hvad? din bror? Hvad er det med min morbo? Åh, det er små. Mor, jeg har ikke taget min mor på en morgen. Hvad skal du ikke tage min mor? Hej, Kasper. Hold det her på. Hej, mor. Jeg er lige i gang med pærerne. Herman, det er fast en nyhed. Ja, vi kan løse problemerne. Hvor er det også med mobilen, mand? Vi kan løse problemerne. Okay, vi skal lige snakke. ordentligt. Jeg gider ikke det her, mand. Du kan også fortælle mig, at jeg skal have